Pivedyrmysteriet. Omsider, nu er du snart den store, afdøde Ace-Hart. De slipper aldrig godt fra det, Rottweiler. Hvor de dog bedrøver mig at måtte berøve en så værdig modstander lige ved. Men jeg overlever det. Auf Wiedersehen, herr Hart. Hvad? Nej, Leon, nej! Fæle hund. Jeg skulle aldrig have lært dig at hente pin. Fæle hund. Ikke flere godbider til dig. Det er slut med det. Ace-Hart, nu har du sandelig gjort det igen. Jeg fatter ikke, hvordan du gør det. Hør nu her, Rose. Du ved, jeg bliver flov, når du roser mig. Det ser ud til, at de tre er blevet knyttet til dig. Ja, men det var ikke ved. Nej, nej. En privatdetektiv kan ikke tillade sig at blive knyttet til nogen. Nej, de små muskler bliver trætte, og så drysser de pludselig af. Vi ses, når vi ses, Rose. Der går et pragtfuldt stykke hund. Det var det, Arne. Nu kan alle igen færdes på Dog City's gader, uden at være bange for, at der sker noget. Takket være Ace-Hart, den berømte detektivhund. Oh, nana, herr Chaus. Ace-Hart er den bedste. Herr Langeør, se begejstret. Herr Langeør. Tak, Arne. Herr Chaus, jeg kunne også virkelig godt tænke mig at lave tegnefilm. Nå. Er det ikke et skønt job? Ja, ja. De sidder bare der hele dagen og tegner, for Ace-Hart klarer alt det surslid. Ja, ja, Arne, jeg har også... Ace-Hart er min helt store held. Han er også min, men ved du hvad, Arne, det med at lave tegnefilm, det er mere end... undskyld. Wow, de taler med Eichel Chaus. Nå, goddag, chef. Har de set det nye afsnit? Kunne de ikke? Nå, de kunne slet ikke lide det. Skal jeg lave det helt om? Til i morgen? De driller mig ikke også? De driller ikke. Ja, chef. Åh, hvad skal jeg dog gøre? Hvad er det dog i vejen, herr Chaus? Åh, min chef vil have, at jeg skal lave afsnittet om. De må vist hellere få lidt hjælp af herr Langeør. Mm. Herr Langeør skal nok gøre mig i godt humør. Ja, jeg kan umuligt nå at finde på noget nyt til i morgen. Jo, det kan, herr Chaus. Det er en dygtig tegnefilmstegner, og de vil tegne hele natten, til de har fået krampe i poterne, og deres øjne er ved at falde ud af hovedet. Farvel. Farvel, Arne. Arne, du glemte dit... Pivedyr. Pivedyrmysteriet. Spændende titel, Eichel. Det er da en begyndelse, Ace. Ikke også, herr Langeør? Nå, skal vi så se at komme i gang? Pivedyrmysteriet. Hør lige højt. Du kan køre en smule hurtigere. De er ved at indhente os. Sikke en sød lille kaninbasse. Og nu skal du hjælpe far med at åbne pengeskabet. Her har jeg den kendte Maltesermus. Er det jeg ikke? Hvordan kom I egentlig forbi mine sikkerhedsvagter? Der er fire forbrydere, der vil tale med dem her. Jeg vil gerne have lov til at præsentere mig. Jeg hedder Wild. Boxy Wild. De har måske muligvis hørt om mig. Jeg vil gerne have fingre i den malteser mus.
Giv mig så den pivekanin, som kan åbne pengeskabet. Viller, visiter ham. Ja, selvfølgelig, chef. Jeg beklager, chef. Den der pivekanin, han har den altså ikke på sig. Selvfølgelig ikke, I tåbelige hunde. Jeg har da skjult den. Hallo! Hent så den pivekanin! Meningsløst! Det er herligt! Og dårlige nyheder, chef. Rollo siger, at pivedyret ikke er her. Jeg forlader ikke huset her uden den mus. Rollo! Buller! Hent pengeskabet! De tror da ikke, at de slipper afsted med det her. Jo, det tror jeg bestemt. Der er tusindvis af pivedyr i den herresens by. Flere meningsløse forbrydelser. Der blev stjålet pivedyr i hele byen. Hunde finder på skøre ting, når man tager deres elskede bløde pivedyr fra dem. Jeg ved det. Jeg lever af at vide det. Jeg er Ethard, privatdetektivhund. Det, som en hund og hans pivedyr har sammen, er helligt. Et forhold, som bygger på gensidig respekt. Hvordan har han rabt det? Han rabber sammen med sin far. Ja, han har. I det samme bankede det på døren. Jeg glemmer aldrig det øjeblik. Det øjeblik, hun trådte ind i mit liv. Mit pivedyr! Hvor er mit pivedyr? Det blev stjålet! Mit pivedyr! Vent lidt! Hvor er mit pivedyr? Det er ikke lige det, jeg havde tænkt mig. Nå, ikke? Hvad har du så tænkt dig? Tja, kunne du ikke lave hende lidt højere? Tyndere? Kønnere? Venligere? Mit pivedyr, det er blevet stjålet. Kys mig. Se, det er en kunde. Hvorfor stopper vi nu? Ace, vi har lavet de der mystiske og smukke hundhunde så mange gange. Ja, men der ikke med den farve læbestift. Nu ved jeg det. Hvad med en mega stor massøse? Det er meget bedre. Eller en svævende superbryder. Jeg hader, når kunderne bare kommer dumpende. Eller hvad med Eddie? En valp, der går med aviser. Hej Ace, hvorfor ligger du der? Det var Eddie, den lille avisvalp. Hvad er der i vejen, knægt? Åh, det er de der fæle, frække, farlige forbrydere. De har stjålet mit pivedyr. Slap af, knægt. Der er der ingen grund til at fortvivle over et sølle gummidyr. Hvad? I vil altså sige, du ikke vil tage dig sagen. Selvfølgelig vil jeg tage mig sagen. Tænk bare på alle de stakkels uskyldige pivedyr. Hvilken syg hjerne kan finde på den slags? Undskyld, Ace, men jeg var nødt til at finde på noget for at få gang i historien. Hey, Ejgil! Se her, Rap, nu skal du have dig et nyt hjem. Ved I hvad, drenge? Jeg har altid betragtet mit lille foretagende som et holdarbejde. I er spillerne, og jeg er holdkaptajnen. En kaptajn, der elsker at vinde. Og hader at tabe. Vores lille hold har mødt mange modstandere og besejret dem. Og det er stadig os, der bestemmer, hvor skabet skal stå. Vi har stjålet hvert eneste pivedyr i byen for at nå vores mål. Men vi har stadig ikke scoret det afgørende mål. Og nu er det, jeg spørger spillerne på holdet. Hvorfor? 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 Ups, der er nogen, som har klumret i det. Tilgiv os, kære Boxy, men ingen af de pivedyr, vi har stjålet, har kunne frembringe den enestående lyd, som kan åbne pengeskabet. Så find mig et, der kan. Vi gør, som du beder om. Vi finder det. Du skal ikke være bange. Bange? Boxy Wild frygter intet. Ingen? Er det forstået? Ingen som helst? Det er Gigi. Kom i gang! Ingen mus? Er vi ikke endnu, min skat? Jamen, Boxy! Hvis jeg ikke meget snart får kløerne i den maltesermus, så dør jeg bare! De latterlige amatører får aldrig åbnet mit pengeskab. Nu
skal du bare høre her, kammerat. For det første skal Boxy nok få fat i den mus til mig, for det har nemlig lovet mig. Og for det andet vil han sidde på hele markedet for pivdyr. Hvem siger forbrydelser ikke betaler sig? Ikke mig. Eller ikke mig. Det er meningsløst. Det var faktisk et retorisk spørgsmål. Nå. Højt hurra for forbrydelser og meningsløse voldshandlinger. Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Nægten elsker at køre bil. Hvilken hund gør ikke det? Men jeg skulle ikke nyde noget. En lille stemme prøvede at fortælle mig noget. Hej, Ace. Måske er der en sammenhæng mellem pivdyrkuppet og millionærkidnapningen. Sjovt, som den lille stemme lyder præcis som Eddies. Nå, men jeg besluttede at følge efter min intuition ud til Tørstis hus. Se, Ace, det er Rose McBlom's superstrømmeren. Ja, Eddie. Hun er en pige, der forstår at tage kommandoen. Giv mig spor. Jeg vil have billeder. Jeg vil have aftryk. Giv mig aftryk. Altså, prins, hej med dig. Kom i gang. Hej, Rose. Hold da væk, Ace. Det er mig, der klarer den her sag. Det er mig, der har borgmesteren på nakken. Han er heldig. Jeg havde en fornemmelse af, at der var noget imellem os. Noget varmt og levende. Noget, der rørte os begge. Jesus, kan man få lov at være her? Slap af, chef. Vi er kun for kaffen. Vi ses. Ikke hvis jeg ser dig først. Åh, oh, godt returneret. Tak i lige måde, McStubble. Ah, jeg er en catcher, du er en bold. Og? Du kan vist godt gætte resten. Nøj, hvor vil jeg dog bare ønske, jeg var lige så rap i replikken som dig. Det er medfødt. Kom, knægt. Lad os snuse lidt rundt. Hvis jeg ikke tager dage, uger, endda måneder. Jeg må bruge al min detektiverfaring, men jeg hælder mig ikke, før jeg har fundet det pibedyr. Er det det her? Lige hvor jeg vil lede. Kom, knægt. Lad os stikke af. Ej, Ace. Du er den bedste detektiv i hele verden. Nej, hvor fint. Herre Hart har fundet den søde lille kanin. Det er vores kanin, grødhoved. Vent til Boxy hører om det her. Han bliver rasende. Det var stensikkert, at hjernen bag pibedyrstyverierne ville følge efter mig. Jeg vidste, at de ville have fat i denne her. Jeg overlod kaninen i Eddies varetægt. Mig, jeg var hunde træt, så jeg ville hjem og have en lille en på øjet. Ærgerligt nok så det ikke ud til at blive frivilligt. Genkender du den her, Hart? Det var Boxy. Jeg har aldrig set den før, Boxy. Jeg synes, vi skal lave en byttehandel. Jeg vil have den pivekanin. Det er du ikke enig om. Har du ikke hørt det? Der er mangel på pibedyr. Det står i alle aviserne. Men selvfølgelig hos dig er det ikke det eneste, der er i aviserne. Stilhed! Det her kommer til at gøre ondt på os begge to. Tak for medlidenheden. Medlidenheden? Jeg har revolveralbu. Det her kommer virkelig til at gøre ondt. Slemmer, slemmer hund! Slemmer hund! Bare giv ham, chef! Lad ham føle det! Åh, hvilken fryd! Hvilken glæde! Slemmer hund! Slemmer hund! Det burde lære ham at holde sin slimede snude for sig selv. Nå, chef! Jeg har givet ham en 4-stjernet visitering! Man må indrømme det. Han er god. Boxy! Jeg er ved at blive utålmodig! Vi skal nok finde ud af at få pivet det pengeskab op, om det så tager livet af os. I gode, det her tager livet af mig. Der må altså være en anden udvej. Eddie! Gudskelov! Det overraskede mig, Ace ikke var der, da jeg hentede hans morgenavis. Jeg fattede en mistanke, fik færden af ham, og her er jeg. Savner du den her? Ikke fjøjs! Du går lige i løvens huler! Jeg blev altså ikke født i går. Før jeg gik i gang, ringede jeg til Rosa McBlom efter forstærkning. Jeg har lært ham alt, hvad han kan. Kom så, gutter! På dem! Jeg er sikker på, at Rose sagde Labradorgade nummer 64. Nej, hun sagde Kondorgade 59. Det her er da Matadorgade 54, ikke? Fange ham!
Bugsy, hvor er den dog bare smuk. Jeg vidste, du kunne klare det. Det gør jeg jo altid, min killing. Og herr Hart vil sikkert finde slutningen særdeles tryllebinde. Nu er det ud med jer. Farvel, Ace Hart. Hvorfor det var, Ace? Det hele er min skyld, Ace. Rolig, knæk. Det er ikke slut endnu. Hvorfor er du så sikker? Fordi der er en deroppe, der holder hånden over mig. Tro mig, det pengeskab skal ingen steder. Undtagen ned. Øjeblik! Løft lige for en flere handling, Eigil. Hvordan slipper jeg ud af det her? Tja, det ved jeg ikke. Hvad mener du med det? Jo, altså, jeg blev så opslugt af det her, at jeg slap pengeskabet uden at planlægge videre frem. Jeg tror, jeg har tegnet dig op i en krog. Du mener et lige tog. Gør du ikke? Ah, den var god. Den skriver jeg lige ned. Eigil, du skal ikke skrive. Tænk. Prøv en gang at sætte dig selv i mit sted. Hvad hvis du var i min sko? Der var den, Ace. Brug din sko til at ramme håndsvinget. Hvem tror du, jeg er? Houdini? Kom nu, du er Ace Hart. Giv den nu ind på skrinet. Sikke et heldigt lykketræf. Held? Ace Hart kender ikke betydningen af det ord. Mirakel, velsignelse, Guds nåde, dem kender jeg. Skål for Ace Hart, hvor han hviler i ufred. Hey, kritebider. Er det en lukket fest, eller en kan hver hund være med? Hart, Mandu, og så ribbet knækket, og hvad skete der? Retfærdigheden skete fyldest, Boxy, med stort F. Pengeskabet blev godt nok skåret fri, men det er dig, der står for fald. Og dengang har jeg sørget for forstærkning. Der er de, vores pivdyr. Åh, endelig. Var det ikke Shakespeare, der skrev? Åh, hvilket masket garn vi vinder, når løgnens net vi trofast spiller. Blot klaret, Ace. Tak. Det er ikke mig, du skal takke. Det var din loppetjans. Virkelig? Hvad skal der til gengæld? Ingenting. Hedder for fjolser. Nuværende selskab godtaget. Det var det hele, chef. Alle pivdyrene er afhængt af deres ejere. Og tag dette her. Ja, jeg har mit, og Eddie har sit. Gud ved, hvem der mangler det her. Ikke godt at vide, men hvis du alligevel smider den ud, kunne jeg måske finde et hjem til den. Vi ses, Rose. Hvad pokker? Jesus, efter alt, hvad du har gjort for byen. Det er da skæbens ironi. Hvor er politiet i den sag? Jeg sværger på, hun sagde Labradorgade nummer 64. Nej, det var Kondorgade 59. Nå ja. Skal jeg følge dig hjem? Så, det var det. Altså, Charles, hvad er det, der har stået sådan? Jo, Arne. Altså, mit pibedyr. Åh, yeah. Halvange, jeg har savnet dig. Halvange, jeg har savnet Arne. Arne, hør. Du skal aflevere det her til mit chef. Her. Har du det godt, Halvange? Godt. Nøj, hvor er den tung. Hvad er det? Det er stof, drømme er gjort af. Okay. Vi ses. Det har jeg altid så gerne ville sige. Så er vi to. Hvornår får jeg sådan en slutreplik? Bare vent til næste uges episode. Hvorfor vente? Jeg går ingen steder. Det er en fortælling om kærlighed og tyveri, der hedder hundkønnets forbandelse. Mener du ikke hundekønnets forbandelse? Jo, fint. Og der er en smuk hundehund med. Der hedder Kissemis. Ja. Yeah. Hende falder jeg for. Og bliver fanget i hendes spind. Ligesom edderkoppen og privatdetektivfluen. Jeg håber, du tager notater. Det kan du tro. Hun har en overbeskyttende stedfar. Der hedder J.D. Gøring. Den var god, Eigil. Helt fint. Yeah.